Velkommen til Hej Skat, programmet hvor vi fortæller jer skatteydere om, hvordan I kan få mest muligt af jeres penge. I dag handler programmet om, at lige netop du kan spare nogle penge i skat, og det vil jeg fortælle om senere. Men først så skal vi fortælle lidt om nogle af de store forbilleder inden for skatteunddragelse. De seneste 10-20 år der har disse firmaer ikke betalt en krone i skat til den danske stat. For det er nemlig muligt at undgå at betale skat. Og hvem kender den disciplin bedre end de multinationale selskaber? Multinationale selskaber, det lyder måske stort og voldsomt, men sandheden er, at det er produkter, vi alle sammen kender. Cornflakes, kaffe, slik. Hvordan kan det så lade sig gøre? Jo, selskaberne de flytter simpelthen bare pengene til et land med lavere skat end Danmark. Vupti, så står der stort 0 i regnskaberne, og man kan jo ikke betale skat af 0 kroner, vel? Og så er det tid til at vende tilbage til, hvordan du kan gøre de multinationale selskaber kunsten efter. Har du dit eget firma, så kan du gøre det, at du køber arbejdsartikler, en julegave, måske en lille helikopter af dit datterselskab i udlandet. Det vigtige er, at der står 0 kroner i regnskabet i overskud. Fordi hvis du har fået 0 kroner i overskud, så kan du heller ikke komme til at betale skat. 0 kroner i overskud er 0 kroner i skat. Det var alt, hvad vi havde på programmet i Hej Skat. Næste gang så tilbyder vi rådgivning om fradrag på de private sygeforsikringer. Tak for jer.